Jeg har fået den store fornøjelse at få lov til at spille Gud. Det bliver han i hvert fald kaldt i en film af Henrik Ruben Gens, baseret på en bog af Jens Blendstrup. Så kører vi, Uffe. Jeg hedder Lisa Nielsen, og jeg spiller Gert Lilian i filmen Gud taler ud. Gud taler ud handler om Uffe, som er far til tre sønner. Han har en kone. De kalder ham alle sammen Gud. Gud opfatter sig selv som værende alfaderlig og tæt på Gud. Han er en usandsynlig dominerende patriark i en familie tilbage i midt-80'erne. Fru Blendstrup, jeg skulle sige fra forfatteren, spørge om du ikke nok vil lade være med det der. Du kan du hilse forfatteren. Det her taket, det har fået Tjernobyl-pest. Det var meget spændende det her med den tiden, 86. Jeg var 16 år dengang i virkeligheden. Gert, kunne du måske respektere, at man kamp foregår på hverdag mellem klokken 800 og klokken 1300? Det, der er specielt ved 80'erne, synes jeg, det er, at udover jeg selv ligesom har været der og har været barn af det, det er, at der var ekstrem højt i luften. Der var plads til en skær slipper, der kom forbi. Der var plads til skæve eksistenser. Der var plads til, der blev drukket masser af alkohol, uden at det skulle påtales. Du ved godt, jeg ikke drikker mere. Ja, det er jo svært at rende ud, når jeg ikke har set dig i 3 år. Men her i huset, der drikker vi øl. Publikum skal glæde sig til at komme ind i et lidt specielt univers i den blendstrupske familie. De skal opleve en familie, som vil være atypisk i forhold til, hvordan familier generelt fungerer i dag. Jeg åd af sønens blomst, så giftig som tobak. Missen er sød. Good luck fra Jens Død. Det der var jättekonstigt, Jens. Det er det, jeg synes er filmens styrkor. Det der med dynamikken mellem det syke og det friske. Og det slår lidt hål på illusionerne om mennesker og familie og sådan noget. I stedet for at elske i medgang og modgang, så gør det tirsdag og lørdag. Nogle gange så skal man lave en komedie, som har et stærkt, tragisk, hvad skal man sige, grundlag for at overhovedet komme op og være en film, og som ikke nødvendigvis er specielt sympatisk hele tiden, men med humoren og med den, hvad skal man sige, tvistet og skævheden, som Henrik Ruben Gens er fantastisk til, at benytte sig af som redskab til at, ligesom at få tingene til at indgå i en større sammenhæng, så synes jeg i princippet, at man skal få lige præcis det ud af det, at nogle gange må man gerne være i selskab med noget, der ikke fungerer, og som man i virkeligheden synes, det var dog helt utroligt, hvor skidt det her det er. Men altså, helt plat sagt, når enden er god, er altid godt. Og den er meget sjov. Det bliver meget grin. Og lidt stærkere følelser også. I kombination, som er god. Den er sprængfyldt med kærlighed og livsglæde og en familie, som kæmper for at holde sammen. Og selvfølgelig går det skidt, men det går altså også godt.